Hej, jeg hedder Lars Mikkelsen. Jeg er uddannelseschef her på Stilladsskolen i Audevo. Som I kan se i baggrunden, så er vores elever i fuld gang med at bygge på det stillads, som Lejr har doneret til skolen. Vi er utrolig glade for det tætte og gode samarbejde, vi har med branchen. Herunder Lejr, som vi har haft gode relationer til i rigtig mange år. Hos Lejr er vi utrolig glade for at støtte fremtidens stilladsuddannelse med denne donation. For os er det vigtigt, at eleverne arbejder med det nyeste materiale, som matcher virkelighedens krav. Jamen det er fedt, at vi har det samme grej på skolen, som vi har i firmaet, fordi det er det, vi er vant til at bygge med, og vi ved, hvordan vi skal håndtere det, og ved, hvordan vi bygger med det. Og den erfaring, vi får på skolen, den tager vi så med ud i firmaet, og omvendt. Det, vi har i firmaet, det kan vi bruge på skolen nu. Lejr har fokus på flere muligheder, sikkerhed og løsninger til stilladsbranchen. Derfor er vi også utrolig stolte af at kunne bidrage med denne donation til skolen og til de fremtidige stilladsmontører. Vi leverer avancerede stilladssystemer, som kan tilpasses både små som store projekter. Vi vil rigtig gerne være tæt på vores kunder og samarbejdspartnere. Derfor er det også en fornøjelse at komme her hos Audevo og se de fremtidige stilladsmontører benytte vores udstyr.